Og det er min sidste dag her i dag og i morgen. To så kort til sovder, mand. Se, mand. Hvis jeg stopper med det, hvad er det virkelig, jeg gerne gå efter? Mit navn er Kofo Boateng. Normalt folk kalder mig KB eller Boateng. Jeg er 22 år gammel og er fra Ghana. Har boet her i 11 år. Jeg skal se. Så jeg tænker, at jeg går rigtig. Til dagligt arbejder jeg som model. Så spiller jeg fodbold. Jeg holder sabbatår og skal til at starte med et eller andet studie. Jeg bor ikke endnu. Så bliver det ikke brace i dag. Jeg forsøger lige det, så jeg skal lige se, hvis han er den i shoppen. Jeg kommer lige om lidt. Shit, man. Det er koldt. Jeg skal til Jylland i morgen. Det var Jack and Jones. Jeg skal se fresh ud og sådan noget. Da jeg startede med model, der var jeg 17 år. Så det er sådan 5 år siden, snart 6 år siden. Og der er det, jeg står på i Nørreport. 5C, der kom lige en mand og prikkede mig lige bag skulderen. Så spurgte han mig, hey, er du model? Jeg var ikke inde på det her modelindustrien og sådan noget. Jeg var ikke en fashion guy. Så jeg var bare en fodbolddreng. Hej chef! Hvor er du henne? Jeg er der om 2 minutter. Sorry. Ja. Vi spiller kamp, og det er 11 mod 11, jeg skal bruge dig. Jeg er der lige så snart. Jeg skynder mig, jeg er der om 2 minutter. Jeg mener det. Okay, vi ses så. Det gør vi. Hey. Er du også lidt forsinket? Nej, jeg har lige været ude. Det var kun på dig jo. Det var lige, det var skiftet sjovt. Ja, shit, man. De står bare højt. Jeg straffer dem. Fint, bare fortsæt her jo. Det ser fint ud. Der er nogle udfordringer ved at være mand i modebranchen. Bare de lille bitte ting kan ændre, om du får et job eller ej. Der er nogle af dem, der kan bare finde på at sige, okay, du er lidt for stor, du er lidt for muskel. Det er ikke sikkert på, at du får et job hver eneste måned. Så kan du bare lige så godt have det ved siden af. Hvis muligheden kommer, så tager du det. Ja, det er stadig. Det er stadig. Nej. Kan dig. Så er lidt træt. Så vi kan komme her og bare tage det ud. Se, hvad. Måske de gør det hot shit right now. Men om 2-3 år, der kommer nye faces på. Der sker nye ting, nye trøjer, nye trends. Folk, der er højere, smukkere. Det er meget fedt i hvert fald. Det er også derfor, jeg har brug for noget andet. Også fordi jeg har familie, der går meget op i uddannelse. Før havde jeg lyst til at studere maskinmester. Men så var jeg til sådan noget pilotmøde i Kastrup Lufthavn. Og der gav de mig masser af informationer om, hvordan det er at se at være pilot. Og da jeg fik disse informationer, så tænkte jeg helt klart, at det er noget, som jeg vil gerne være i fremtiden. Hvis jeg bliver pilot, så er nok det vil give mig noget konstant, som fashion brand ikke kan. Se også, bro. Så skal jeg hjælpe dem ud. Så efter det, så tog jeg til frisøren, og det var jeg arbejde i morgen.
Min mor sagde bare ja. Jeg var overrasket, hun sagde ja til det, selvom jeg fortalte hende, hvor meget det kostede. Så var hun bare sådan, ja, fuldstændig ligeglad. Vi skal bare starte. Jeg har en ven, en af hans familiemedlemmer, er pilot. Han tjener 120 eller 200 om måneden. Er det bare en almindelig pilot, eller hvad? Huh? Pilottjener? Ja, kommer du Jo. Når jeg ser mine venner er i gang med deres uddannelse, og nogle er ved at være færdige og alt det her, så tænker jeg, man bliver også lidt sådan gruppepresset. Wow, I say for We are fucking, yeah. Hvornår kørte toget? Om 6 minutter. Jeg parkerer lige her. Shit. 3 minutter tilbage. 'Ja, det er lige her. Jeg har stadig 2 minutter tilbage, så den går. Vi når den. Yes. Er det 2 modeller om det, eller? En i dag, der var En i 2 dag. i går. Ja. Så skød vi herre i sidste uge, ja. Da du også en af dagene, hvor du også var her. Ja, det så jeg godt. Der var der 2 modeller og sådan noget. Jeg er lidt bekymret om. Der kommer en dag, hvor jeg selv siger, okay, jeg er træt af det her. Jeg vil gerne arbejde. Jeg vil gerne bare have det normale job. Og have en familie eller sådan noget. Jeg starter en familie og arbejder sådan her, hvor jeg kan tjene konstant. Jeg har lige prøvet at hive den lidt tilbage, men altså, er det ikke... Det er bare fordi, vi synes måske, at den altså outfittet er super fedt, måske bare uden strik. Ja, der er lidt pres på mig i hvert fald med familien. Og jeg vil ikke skubbe min familie, det er det sidste ting, jeg vil have. Altså, jeg tror, ingen mennesker vil skubbe deres familie. Du ved godt, de ikke filmer med, ikke? Lidt mere. Du bold, Emil! Der er noget, Mike.